er en pink bil. Den har pinke tegninger. Der. Den har også hjertepolster ved træk. Og en mariehøne gearstang. Det må det være. Og Disney. Så var det bare ligesom, om der begyndte at komme mennesker ud af vinduet. Nej, det tror jeg ikke, du vil. Det vil du faktisk ikke. Meningsløs vold mod bilen. Det er fodtræ. Skam dig. Fodspor fra en pragtløs menneske. Væsen. Ting på jorden. Der ser vi så et vidunder, der ikke lægger mærke til en skid. Hiver lige af bukserne. Ind. Hvis vi kigger godt efter, kan vi se, at den laver håndtegn. Vi kunne godt tænke os selvfølgelig den hverdag efter. Se, fuldstændig meningsløs vold. Det blev bare væk. Der forsvinder alle deres drømme ned i efter meget kort tid. Og så står de bare og skriger. Nej, fordi vi kidnapper fugle. Nej, jeg går bare tilbage til en huser. Det må du ikke. Sejt. Jeg er bare så vild. Du er vild og fri. Ja. Hvad vil du lave af mad til mig, når jeg kommer hjem til dig? Toast. Ja, det ved jeg ikke. Toast. Hvad vil du have? Ja, vil du toast? Nej, det kan godt være. Ja.